Vi har fundet frem til domæneafgrænselse, grupperinger. Vi har fået oprettet vores blog, dokumentation, NF Design. Fundet frem til 6 fantastiske idéer, som er blandt andet noget med cykellås og smart comforting morning. Observeret et arrangement gennem AU, hvor man kunne komme op og høre om, hvordan det vil være at være på udveksling. Observeret nede oppe i Nygaard, der synes jeg vi fik mange gode idéer til, hvordan man kunne udvikle My Knowledge Pan. Gået væk fra vores specifikke idéer, de her 6 specifikke idéer, som vi startede med, nok været for konkrete, for hurtigt. Og derfor er vi så gået væk fra det, og har så i stedet for, at vi nu arbejder med 3 domæner, hvor jeg har sådan lidt svært ved at se, hvordan vi helt præcis skal bruge metoden sådan konkret eller håndgribeligt i processen fremover. Men der er ikke nogen tvivl om, at jeg har været rigtig kreativ. Vi har lavet contextual sketching and narration, og jeg synes egentlig, altså vi tog udgangspunkt i nogle billeder, vi havde taget, da vi lavede BDR. Og metoden havde vi nok faktisk lidt svært ved at følge, fordi vi måske havde svært ved at sådan bare kigge på, hvad var interessant på billedet, og ikke gå over i den her sådan idéfase. Så jeg gav en hel masse idéer, nogle bedre end andre, og nogle lidt fjollede, men det var helt klart nogle idéer, nogle af tingene, som vi ikke havde tænkt, hvis vi ikke havde brugt den her workshop. Vi har fået holdt et Inspiration Card Workshop, og det er egentlig gået rigtig godt. Jeg var faktisk lidt sådan skeptisk i forvejen, både fordi vi har måttet aflyse en, og så kunne vi kun få 2 brugere med. Vi har egentlig fået rigtig, rigtig meget ud af den, synes jeg. Altså, selvom der kun var 2, så var der en rigtig, rigtig fin dynamik mellem dem, og jeg synes, vi har fået mange sjove idéer, og det har været godt at tale med andre om projektet, og ja. Vi har foretaget en idéudvikling af vores, på baggrund af de ting, vi har konkluderet fra vores spørgeskema, fra vores interview og fra vores probes, og har konkretiseret ned fra, for vi har ligesom skrevet op på sådan en mindmap over, hvad vi havde af alle de forskellige idéer præsenteret gennem de forskellige workshops og det hele, og så tog vi ligesom 2-3 stykker ud fra hver, vi synes var værd at tage med. Jeg havde valgt forelæsning og havde arbejdet med en forelæsningsapp. Og vi har derfor så gået skridt tilbage og har valgt at være emnet lidt ud. Og har valgt at arbejde med et lidt større system. Og eventuelt et fysisk produkt, som kan interagere i forhold til at facilitere studiegruppearbejde. Vi er på baggrund af vores kritiksession gået videre med den her idé om at udvikle et koncept til læsegrupper. Og der har vi lavet en mock-up, som vi har testet på 4 studerende. Og mock-upen den har været nogle forskellige sider, de har kunnet se på. Har lavet en prototyping, som brugerne selv kan tilgå på internettet og skrive eventuelle kommentarer til ting, de synes er godt eller fungerer mindre godt, eller ting, de ikke forstår. Og det har givet os nye inputs, så vi kan arbejde videre igen med vores koncept.